Hej og velkommen til minfilm.dk. Vi laver skræddersyet film til dig ud fra dine ønsker. Du kender garanteret det, at man har en masse billeder og videoer liggende på sin computer eller smartphone, som er blevet glemt lidt i mængden. Det kunne eksempelvis være en skøn ferie, du har været på, eller holdt din fødselsdag, eller blot bare en masse dejlige minder med din familie og venner. Vi har gjort det nemt at bevare disse minder. Klik dig ind på min-film.dk, og her vil du have mulighed for at bestille din film. Du vælger blot den pakke, der passer til dig, skriver dine ønsker til din film og uploader dine billeder og video. 7-10 dage efter modtager du din film på en DVD og USB-nøgle. Det kan ikke blive nemmere, så gå ind på minfilm.dk og bestil din film. Vi glæder os til at lave den.